Og i dag, der skal vi lave Minecraft-serie, og det er nu episode 1 fra top 0 to 100.000. I dag, der har vi, jeg har farmet lidt siden sidst, eller jeg har farmet, det er sidste sæson, eller første sæson af det. I dag, der har vi, det er første episode, det her, det er min kiste, det er alle vores ressourcer, vi har igennem tid ordnet. Men vi har én bambus, og vi kan tjene penge ved at bambus. Så alt det her, det er bare ting, jeg har skaffet, men jeg må ikke se tingene. Og jeg må ikke tage imod trades eller noget som helst. Så nu skal jeg bare begynde, tænker jeg. Let's begynde. Det er den første. Mig og Jack siger den endnu. Nummer to ind, men bare roligt. Senere i dag kommer mange på den. Og jeg regner med at måske uploade 2 styks i dag. 2 styks, det er mange. Nå, vi skal vente på den her bliver færdig. Og så når den vokser, kan vi sætte en af dem siden af, så går dobbelt så hurtigt. Det er det, jeg venter på. Så sæt lys op, så folk ikke nakker mig imens. Det er derfor, at jeg skaffer lidt ressourcer her. Men, som sagt, jeg må ikke se det, eller gøre noget som helst med det. Jeg må kun have det. Og jeg skal lige gøre mig... Du læser på Discorden. Der. Nå, det er det planen i dag. Det er planen. Så... Når jeg vokser, så kan jeg sætte en mere. Så kommer der 2 styks. Det er dobbelt så hurtigt. Og så er meningen af, at vi skal have farmet lidt med jord her. Vi vil faktisk godt have udvidet allerede nu. Så udvider vi det her. Så kan vi bygge en platform til kun bambus. Det var smart. Bum. Bare roligt. Den var større på et tidspunkt. Så tænker jeg, det kan være, der er en lille episode med i den her nu. På et tidspunkt. Så bare musik ud over katten. Så gør jeg sådan her. Bum. Nu har jeg til et godt stykke tid. Lige tage noget fakta. Der var det. Her var hjørnet måske. Så kommer det med lys. Så skide mig op, så I kommer og nakker mig hele tiden. Bum. Så må jeg vente lidt. Ja, den er ikke rigtig groet nu, det forstår jeg ikke rigtigt, men hey, det er fint. Den skal ikke vand, for den er sagtens god. Jeg ved ikke lige, hvad der skete, men... Jeg har også brød i kisten. Og så en helt stik og bjørt herude, jeg kan bruge. Så er jeg okay med. Ellers må jeg skaffe noget med på, ja, god gammeldags vis. Kommer. Kronefældet. God. Kalser. Altså, hvorfor går den ikke? Spil. Øhm, der går den sgu. Så har vi nu 2 styks. Og den der går nu hurtigere end den der. Fordi den er ufærdig vokset, hvor den er vokset. Se forskellen her. Planen er, at jeg bare lige tager 4 stykker her, og så bare lige kører den rundt. Bare lige fortælle nogle penge. Der er fisk under mig, kan jeg se. Luksus. Så jeg kan finde at ramme dem. Og ja, de er stakket. Det er på serveren, der stakker vi simpelthen tingene her, så vi får mindre læk og med andet. Så har jeg selvfølgelig en smoker til alt det her også. Så jeg kan... Så er den del nemmere. Jeg har 4 fisk på mig. Så meget ligesom nu. Nå, det går nok. Jeg fik mad, det er fint. Ingen ved hvor jeg er. Det er en public server der, så folk kan bare join og folk kan spille med.
der står der IP'en. nordskyndelse.mc.gg. Det er nu. Det er serverlinket, vi skal gerne med at gøre den. Lige nu der er kun to inde. Jeg sidder og streamer. Ja, kl. 12 på en mandag. Og ja, folk er i skole. Jeg har læsefag, så jeg er ikke i skole. Så derfor så er der ikke nogen inde. Men tænker, det var sjovt at optage jer senere, når nogle af de andre inde også. Så er en del inde, så jeg kan se, der skal lidt mere aktivt inde. Og så skal vi også lige prøve at køre til et andet sted. Lige se om jeg har home her. Fordi der er også commands som er slash home for eksempel. Hvor man kan sætte sit eget home. Så kan man se, om man bliver teleporteret. Det gør man. Bare lige slash set home. Home. Boom. I det sted, og så kan man lige warp. Der er også shoppen nemlig. Kan man warp til den. Kan man teleportere til den. Her er det shoppen. Planen er, at man så kan se bambus her for en 10 per stack. Det er ikke særlig meget. Det ved jeg godt. Derfor man skal have 10 stacks for at få en. Men planen er simpelthen her. Hvis vi nu får rigtig mange bambus, og der er en kæmpe bambusfarm, så kan jeg på et tidspunkt, når jeg får nok penge, så kan jeg købe det, så det bliver til en automatisk farm, og så kan jeg lave timelapse med den. Så en kæmpe lange timelapse med observers pistons sådan det var. Det bliver rigtig rigtig sjovt, fordi det er pisse billigt. Prøv at se prisen. Pisse billigt. Og så er det keys og sådan det var, der kan jeg så lave man pisse billige ting, men ikke kan, ja, få lavet. Derfor, så det er min tanke. Der er ikke nogen andre, der har prøvet det før. Jeg vil gerne være den første. Så derfor, så gør vi det. Men lige nu der er det ikke helt færdigt endnu. Så det er ikke helt færdigt, men det meste ting er der. Og tænker på et tidspunkt, der er en OP-farm, som bare tjener os kassen på et tidspunkt. Men det tænker jeg måske kommer i nogle andre episoder. Længere hen. Og så er der selvfølgelig også spawn. Og jeg er været så klog, at jeg ikke kan vote endnu. Fordi man kan vote inde på en hjemmeside. Jeg vil lige vise den her. Det her er det spawn. Kæmpe stor spawn, og her kan man se det. De er ikke lige reset endnu. Det er ikke lige helt tilgængeligt. Eller jeg tror ikke, det er helt færdigt endnu. MC top, jeg kan se. Jo, det er faktisk meget rigtigt nok. Nej, det er det ikke. Det er ikke den rigtige. Nå, mind. Jo, noget af den er. Hvad for noget? Det kigger jeg. 198. Der er nogle af dem, der er rigtigt. Nå. Herover der kan man købe fly. For eksempel kan man købe fly for 150.000. Kan man flyve over hele mappet. Jeg tænker er, at det der, det er vores mål. Det er vores mål på et tidspunkt. Her, det er at købe spiller. Her kan man købe slash spiller. Der er spil plus rækken. Jeg har mod, så jeg har selvfølgelig brug for den, men den ikke fint of mine. Det er så slash nier. 200 blocks BFA, slash hat. Så hvilken procent er på, og så slash kit. Det gør også rigtig godt. For 25.000. Det er fint. Og så kommer vi til det, som jeg venter på. Alle sammen med en. Det jeg venter på, det er derovre. Det er alle de crates her. Jeg har ikke råd til det mere, men det kan være på et tidspunkt. Måske lige købe en af to. Det kan jeg måske lige få skrabt penge til det. Kigger der er Dragon, et andet. Army Gun Spawn og Creeper Spawn, helt dårligt. Men det er selvfølgelig en free to play server. Eller lige nu er det for mig, at jeg med kun til penge per kaktus. Så det her, det er ikke en mulighed lige nu. Men for at skaffe ressourcer, så er det helt fint mulighed. Så vil jeg skaffe nogle ressourcer, som jeg kan bruge til ja, ikke at se, men bare bruge generelt. Skoven for eksempel, pickaxen, eller sværet, et eller andet. Og selvfølgelig alt det der armor her, og sådan lidt, og diamondsene. Så man om til diamond tools og andre ting. Det må jeg nemlig gerne, jeg må bare ikke se det. Jeg må bare ikke få penge for det. Det der er problemet. Og ja, det her det er nogle trusted hjemmesider. Det er vores egen hjemmeside. Vi har to af vores egen hjemmeside. Det er den ene af dem. Og så har vi den anden af dem, som er vores hoved, kan man sige, hovedserver. Hvis den gider væk i dag. Okay, det er I'll be right back. Det er selvfølgelig rigtig træls. Nå, det der er det til, at det kun den ene, der virker. Så nu har vi åbnet kien nu. Så får vi lidt penge herfra.
Jeg får noget cool animation. Vi får Vote Gear, og de har Protection IV. Nej, jo IV og Protection V. De er ret gode. Det giver sgu godt. Skal vi lige prøve den her. Se om der er loadet nu. På. Se om den virker nu. Prøv lige også sådan for. Se om de virker. Det gør ikke. Nå. Den anden, det virker også. Gør præcis samme måde. Den virker bare ikke nu. Så. Sådan det var. Og så kan man skrive slash discord. Nu ved jeg ikke om de virker. En setup, det er det. Kan man klikke herinde. Og så komme ind på deres discord server. Hvor man så kan komme ind. Herinde, der kan man så. Okay, gider den virker, eller? Jo, der kom den sgu. Herinde, der kan man så, ja, det er Chop herinde, der er en af serveren, og der kommer lidt nyheder, der er lidt af hvert. Og når man joiner, så kommer man ind i en kanal, den her kanal herinde, og så skal vi mods manuelt give rollerne herinde, så altså lige nu får I afventet med dem, når I joiner serveren, men snart inden for cirka 2 timer højst, en time højst, burde gerne få til medlem, og så kan I se hele serveren. Det er der 40 medlemmer inde. Ikke stor, men vi prøver at få lidt mere ind. Og det er bare generelt set rigtig, rigtig fedt. Så den her server her. Lad os komme tilbage til noget Minecraft. Og i mellemtiden spiller jeg også Roblox. Spice, det skal man jo. Der er ikke noget godt. Så luk nogle hjemmesider ned. Yes. Og så kan vi lige gå tilbage til home. For lige at se herinde også. Det kunne være, der er fedt. Det kunne være noget. Okay. Det kunne være, der er fedt herinde nu. Der er ikke noget i kisten. Lidt varmt. Sige lidt dødt tilbage i kisten. Jeg har mulighed for at grille det, jeg lige har fået. Det er faktisk gerne gøre. Så er lige en ovn op her. Så vi kan grille lidt med. Men på de andre groer. Når vi lige vente lidt her. Det kan vi lige se, om de virker noget. Time lab. Nå, jeg kan se, der er mange fisk havde os. Burde det være, vi burde overveje nok dem? Fuck det gør vi sgu. Hvor er de henne? Der var en. Der var de. Og så er rigtig, rigtig hurtigt, for det er jo sjovt nok en smoke, det der vi nu. Hvis jeg er hurtigt, så nej, det var jeg ikke. Der er flere fisk her nu. Nej. Squid, gå ofte med over. Kom her. 3 styks. Jeg skal med for det så. Hvad? Fik kun en fisk? Hvad? Og to? Okay, tak igen. Nå, lad os vende tilbage igen. Kom Mike Jackson lige nu. Det er på den måde, der kommer flere over det. Oj, nu er min bambus er vokset. Tak. Prøv at se her. Men så hvad her går det meget hurtigere. Inden så mind dem. Tænk, vi skal lære nogle masse stensvær på et tidspunkt. Og så bare placere dem til forår. Det går rigtig, rigtig hurtigt. Men lige nu, der er det ikke. Der er det ikke så godt. Oh, fuck. Kan vende. Smelte med os. Så skal vi lige placere dem over i hjørnet over. Gå så en blok væk fra. Og der der højere. Så der ikke kommer det der ud over katten derovre. Det er ikke så godt, hvis det gør det. Eller okay. Vi kan bare gøre det her hurtigst muligt. Kom i gang. Så er slet med på mig. Vi smider resten af det brød i kisten. Det er sjovt nok bedst. Så. Lad os vente. Skide fakkel.
Allerede? Eller? Har jeg ikke noget sten i kisten? Jo, det har jeg da. Det tager jeg lige med. Så, lad os spille igen. Boom. Lad os vente. Nej, måske lige gå ud her. Sådan der. Og se, vi har allerede fået 5 stykker nu. Det går hurtigt der. Og tænker, at hver episode bliver omkring en halv time hver. Og så bare grind on, tænker jeg. Måske skaffe lidt i noget off time. Så de kan få det også, måske, så det er ikke lidt mere sådan, ikke kedeligt for jer at se det, men også, så der sker lidt noget næste gang, vi ser noget. Så kan jeg så lidt mere FP, jeg kan lige få det med bambus, lave en okay farm med det. Så det sker lidt mere, når jeg ser det. Så det kan være rent kedeligt sådan nu, hvor ikke rigtig sker så meget. Så tænker jeg i dag, det bliver en lidt mere short video, men det her det kun episode 1. Og jeg skal vende jer til at se episode 2, hvor der er planen er, at vi skal udvide, og så skal vi helt klart se om vi kan blive bedre til det her. Få lidt flere af dem her. Måske runde vores første stack. Hvem ved? Måske, måske også off-cam lige for at grinde lidt. Og så bare hygge os næste episode. Det er det rent hygge. Det kan være, der kommer en livestream op her snart også. Hvem ved? Jeg kan godt lige finde på det. Det vi godt lige se på i dag måske også. I dag. Det var ting. Det er den sidste episode i dag. Så jeg håber for i dag, og så må vi ses igen senere.